Har du tændt den? Ja. Okay, er du klar? Ja. Så det fede ved at være på ferie hernede, ikke også? Det er, at man har selv grill og sådan noget der. Og så har man sin egen personlige kok med. Så siger du, hvad så, Søren? Hvad er lige her med grillen? Det er dagens menu. En takora. Fedt. Hvornår er der mad? Så du kan blive med det i aften. Ja, altså. Er det alle sammen tre til mig? To af dem. Okay. Se. Ej. Skål. Derude. Skål. Hvis jeg ikke ved, hvad det her er, så ved jeg det sagt med. Så. Hvor er fanden, mand? Vi skal på tur i dag, og der kan godt være hele dagen. Solen har skinnet siden klokken 5 i morges. Nej, det har den ikke. Klokken 8. Og vi har siddet og spist ud i dag. Det er faktisk første dag, vi har spist udenfor, så vi skal til kysten i dag. Så let's go! Kører nu, eller hvad? Det ved jeg ikke, du kører bare. Så er vi kommet her til Mondragon Nationalpark. Hernede bagved, der ligger en strand, og vi står lige og venter på, at Laos den pisser. Og så er det åbenbart en normal procedur, at børn i Spanien, de leger på toiletterne. Det er meget normalt, de leger på toiletterne. Vi skal videre. De Amarador. Mest blå vand, jeg nogensinde har set i mit liv, mand. Og hvis I kan se herude, så er det crystallized as a motherfucker. Og det ser eddermame godt ud. Så her skal vi bade. Og der kommer selvfølgelig lige noget her. Nu skal vi fandme prøve det, så er I med mig. Ja. Det er mega klart og sådan noget, altså. Jeg har i hvert fald aldrig set så blot vand før i mit liv. Hvis ikke jeg ved, hvad det her er, så ved jeg det satme ikke. Saltvand smager saltet. Så nu skal vi fandme ind og tørre os, og så bare måske få en stor fadbamse eller et eller andet, det må vi se. Altså, man kan jo kun gisne om, hvad der sker nu. Der står der kraftedeme en og råber derinde, han sælger kokosnødder. Han er kraftedeme, man skal jo ind og bare banke ham bare. Jeg tisser lige. Det må man godt i havet. Så vi går lige væk herfra. Der er ikke nogen i nærheden her. Derovre, der er tisset. Hvad ved I det? Herovre. Hvor kæft, mand! Så sidder vi her, og det er live. It's live. Na. Prøv lige at se, altså, det bliver ikke bedre end det her. Det ligner Monaco. Det ligner noget ud fra en reklamefilm, som Ronny Skov kunne have lavet. Skud running! Så det var mega mærkeligt, fordi så kommer vi gående der, og vi kommer gående sådan lidt. Så finder vi ud af, at man fandme også skal få noget at spise her. Det er fedt. Er det rigtigt? Jo. Oh. Ja, for fanden. Det er rigtigt fedt. Så jeg skal have noget club sandwich, og de skal have noget burgers. De er nok rigtig sådan lidt. Så jeg skal have lidt eksotisk der. Det er mega eksotisk i hvert fald. Så har man jo, det er jo
Det er jo cola, jo. Hvad fanden i helvede er maden? Nå, fedt nok, man. Det gik stærkt. Express service, du. Hold kæft, det var fucking dårligt, det her mad, mand. Der skal kraftedeme ikke tage ind. Så vi skal videre, vi skal over og vaske os. Vi skal vaske os i røven og sådan noget. Whoops, dårligt mad, mand. Skal jeg jo ikke sande ind i bilen, jo? Hvad? Skal vi hjem, nu, eller hvad? Fanden i helvede, skal du ikke det, mand? Vi skal da videre, vi skal videre, vi skal ikke hjem, vi skal videre! Se til de andre, at jeg er på vej. Der venter ting, jeg skal se. Min pigemand er blå. Du vil nok hellere komme væk herfra, inden den brasser helt sammen. Pæs, pæs af! Ja. Så nu skal vi fandme træen. Hvad så, man? Prøv lige at se en fed udsigt. Nå, det er ikke det, der skal handle om, det er ikke det, der skal handle om, men bare lige vise jer den, fordi det er fed. Men det, vi skal lige nu, det er, at vi skal hen til sådan nogle grotter. Det er enten er det draggrotter, eller så er det drøbegrotter, eller også så er det limstensgrotter. Men først skal vi også lige have noget at spise derhen, og så skal vi bare ind og så sige... Så lad os gøre det. Lad os komme derhen. Er du med, kameramand? Hvad? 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 Ja. Okay, så kom! Kan du ikke lige prøve at zoome ind på hans bryster, måske hans dæk dernede? Prøv lige at gøre det. Ind i Guds røvhul. Ind mod helvede, bare ind og dø ind i grotteren. Jeg synes bare, at vi skal komme derind og så bare få set en masse fede ting. Er I klar? Så er vi inde i grotten, og der er sådan rimelig mørkt, så det var det. Det tager 5.000 år for den der bygge der, de kalder den Queen of Caves, så det er der store, ligesom min dag. Det vi lige så der, det var helkoret. Det var fordi, det er det, de kalder hel. Og nu skal vi så op i en anden vej, så vi kommer op til himlen. Det er sådan noget, de kalder hernede. Så vi går bare op her. Fucking flot. Prøv lige at se der, mand. Man må ikke røre det, og så kan man få pækhud på fingeren. Kom. Så er vi herhen, og det siger de, det er det bedste sted, fordi det her, der er bedst kvalitet af sten. Biologer eller sådan noget, der er alle mulige fede mennesker, de er bare herinde, og så hygger de bare sig herinde. Så det er mega fedt, men altså, jeg ved sgu ikke, er det fedt eller hvad? Det er jo bare sten, kan man sige, så. Ja, ja, mig tager hende. Det kalder de ovlet, fordi at der var nogen, der var inspireret, og jeg synes, det ligner et ovl, noget kirkeovl. Så Pablo Picasso, han var her for eksempel i sin unge dage, og så begyndte han at spille kirkeovl. Så nu begyndte også at spille på noget andet. Så har jeg lige sådan nogle klokker her, så kan man lige spille lille bedre klokke. Oh,
hjælper mig, det var en lille pedal der kom. Der var fandme mange trapper op, så. Men det var fandme flot. Jeg håber, I kunne lide det. Nu skal vi bare videre ud i det blå waps. Og bare klare os. Og bare gøre alt muligt lækkert. Så det vi tænker os at gøre. Sådan noget der. Så. Så. Ja. Så har vi lige afleveret bilen, og nu er det sgu farvel. For på Mallorca, der er også pisse lort at være i dag, så det er faktisk pisse godt, at vi skal til afsted. Fordi alle de andre dage, der var pisse godt at være, som I har jo kunne se. Så nu skal vi bare op i flyveren, og så bare hjem af. At stige afsted, her kommer vi. Hihihihi. Så tak for denne gang. Og husk at se med en anden gang. Husk at subscribe, like og alt det der også. Det er også fedt nok. Håber jeg nyt det. Hvis I kan tænke jer noget andet rejsevlog, så tager vi kraftedeme med mig til Maldiverne næste gang. Fordi det vil kameramanden gerne. Ikke også kameramanden. Så let's do it. Bye bye.